Det er Alex. Velkommen til afsnit 9 af vores Nature's Beauty modserie her. Sidste gang fik vi flyttet alle vores ting fra vores gamle base helt heroppe nordpå, eller lidt længere nordpå i hvert fald. Vi boede heroppe før, der, hvor vi fandt det der ruin, som jeg flyttede ind i midlertidigt. Og nu er vi så flyttet hernede i den her mansion her. Vi fik også fanget et par af de her Johnny'er, som står herovre og gnøffer. De kan ikke rigtig blive enige om noget som helst. De står bare og gnøffer, og hvis jeg går tæt på ham her, så straffer han mig igennem kanten. Fordi at det er okay at snyde, åbenbart. Men det, jeg tænkte mig at gøre i dag, det var at rydde de her etager her. Jeg tænkte på et tidspunkt, om jeg ville gemme alle de her... de her forskellige rum og sådan noget. Men jeg tror, jeg vil prøve at rydde. Start med den nederste etage her, og så se, hvordan det kommer til at se ud. Eller måske skulle jeg faktisk starte med etage 2, fordi jeg har en plan om, at jeg vil lave... jeg vil her på etage 2, der vil lave ligesom en... et sted, hvor jeg kan sætte alle mine spawners, og så er monsterne, de falder ned og måske ender sådan et eller andet sted her om bagved, hvor jeg så kan stå og slå mere. Jeg ved det ikke helt endnu. Jeg har også fået pakket mine ting ud her. Jeg har sat mine ting op her i vores forskellige kasser. Jeg har ryddet lidt op. Jeg har nogle naturting, nogle blokke, tools, armor og sådan noget, og de der furnace og pulvers har jeg ikke fået sat op endnu. Jeg har heller ikke fået sat mit enchantment table op endnu. Så har jeg mine værdifulde ting herinde, og mob drops, og jeg vil have en god mængde ender pearls, det er godt. Mine enchanted bøger, redstone ting, træ ting, kul og mad herover. Har jeg med? Jeg har ikke mere mad. Okay. Jeg skal have sat min furnace op, så jeg kan få kogt noget mad. Men jeg tror faktisk, at jeg vil gå i gang her på den her etage her. Se, nu, jeg har også fået renamed dem her, så jeg har mine tools her. Hvor jeg har alle mine spawners og alle de her chest transporters. Og så har jeg så min fjeldrevne her. Som lige nu bare er tom. Og så tænker jeg bare efterhånden, som jeg går rundt og fælder alt det her. Så vil jeg bare putte det i. Så jeg tror sådan set bare, at jeg vil... skal passe på med at bruge... jeg skal ikke bruge den her. Fordi hvis jeg kommer til at ramme for eksempel en af de her... Skal jeg ikke bruge den. Jeg skal pege med den der. Hvis jeg kommer til at ramme en af dem der, så vil den tage alting, den er forbundet med. Jeg tror ikke, den gør det med de her planker her. Men jeg har ikke lyst til at risikere det. Så jeg tror sådan set bare, at jeg vil sætte en lydbog på. Og så vil jeg gå i gang med at... Og fjerne alt, hvad der er heroppe. Jeg tror ikke, der er nogen hurtigere måde at gøre det på, end bare at gøre det, ligesom jeg gør nu. Tag et blok ad gangen. Der er ikke noget vein miner i den her, andet end den der, der fælder et helt træ ad gangen. Men det duer ikke rigtig herinde. Så jeg tror, jeg vil prøve at tømme anden etage her, og så se, hvordan det ser ud, når alle væggene er væk, og se, hvor stort et rum vi rent faktisk har. Så det vil jeg gøre. Det tager nok et godt stykke tid, men for jer kommer det ikke til at tage ret lang tid. Så vi ses lige om lidt for jer, og om lang tid for mig. Nu har jeg fået ordnet et stykke af det her op. Jeg blev nødt til at stoppe. Jeg har repareret min økse en gang, der blev slidt helt ned. Jeg har desværre ikke unbreaking på den. Og nu har jeg ikke nogen XP farm, så jeg kan ikke engang lave mig en unbreaking bog. Så jeg tænkte, nu vil jeg lige rydde. Jeg har taget det nederste af alle vi her vægge her, sådan så jeg kunne kigge ind i rummene. Så jeg har tømt rummene for møbler, senge og alt, hvad der ellers var. Der er en masse af de her bogreoler her over det hele. Der er rigtig mange bøger, så det er super fedt, når vi skal til enchant og sådan noget. Herover er stigen op til næste etage. Og der er jo bare sådan nogle søjler, der holder det. Dem ved jeg ikke helt, om jeg skal beholde, eller om jeg skal beholde stigen. Og jeg glemte at tage kyllingen ned, faktisk. Det kommer jeg lige til at se. Der var en stor statue af en villager herinde. Og inde midt i ham, der var en blok, en lapisblok. Og det vidste jeg ikke, at der var sådan ligesom en hemmelig skat inde i midten af ham. Så jeg vil lige se, om der var noget inde i midten af den her kylling. Det ser ikke sådan ud. Men herinde i det her rum, jeg kan ikke engang huske, at der var herinde, men prøv at se op på loftet her, der er en masse jord. Og jeg har ingen anelse om, hvorfor der er jord herinde. Det kan være, at der er noget specielt i rummet ovenover. Så jeg tænker, at hvis vi lige prøver at se, undersøge det sammen, hvad det her det er for noget. Så hvis vi nu går op her... Så vil jeg se, hvad der er i rummet ovenover. Der er ikke... Nå, det er taget. Det er loftet. Det er fordi, tredje etage, den har ikke... det regner det ikke så godt. Tredje etage, den har ikke... den er ikke fyldt helt ud, eller hvad man skal sige. Lad mig lige komme ind her. Så kan vi sove sådan, så regnen og mørket holder op. Der er kun noget af...
noget af slottet eller boligen her, der har tre etager, og den her, den har ikke. Den har ligesom sådan en terrasse herude, hvor der er jord her. Der var faktisk sådan en kiste her, der var ikke noget vigtigt i den overhovedet. Jeg har bare ladet den stå. Men det der jord, der er dernede, det er så fordi, at der er det der deroppe. Okay, det vidste jeg ikke. Cool, så lader vi det bare være nu. Wow, lag. Jeg ved ikke, hvorfor der er lag. Nå, men det der er min plan, så. Jeg har selv en kiste herovre med de ting, jeg har samlet op indtil nu. Det er alle de ting, jeg har fjernet fra etagen deroppe. Der, jeg tror, jeg vil herinde, der vil jeg lave en eller anden form for platform. Lad os sige, den er 2x3, for eksempel. Ej, det kan godt være, den skal være større. Ja, det er så her, monsterne, de skal falde ned, ligesom vi havde i den tidligere mobfarm. Jeg snakker om en ny mobfarm her. Og så vil jeg så lave, lad os prøve at gå op her. Hvilken vej er det? Den der vej, og så. Sådan. Okay. Og så heroppe, der vil jeg så lave. Jeg vil finde ud af, hvor langt de her spawner, de når. Eller hvor langt, hvor langt væk fra. Hvis jeg står hernede, for eksempel, hvis jeg står på det felt der. Hvor langt væk kan jeg så stille spawnerne? Så kan jeg for eksempel hænge dem her rundt i luften. Lad os sige, at. At det der, det er en spawner, der hænger der. Og så kan jeg måske have spawnerne sådan rundt om det her hul i en cirkel eller andet. Nu har vi rigtig mange af dem. Og så kan vi have vand nedenunder, som skubber alle monsterne ned, og så falder de dernede og står, og så kan jeg slå dernede og slå dem ihjel. Og når jeg så står dernede, så vil alle spawnerne aktivere heroppe. Men det, jeg så skal finde ud af, det er, hvor langt væk kan jeg have de her spawner fra, når jeg står dernede. De kan nå 16 blokke jo. Så jeg tror, jeg skal rykke det her længere tilbage. Jeg tror, jeg skal have det herovre i stedet for. Og det kan godt være, at det skal være 5 bred i stedet for. Eller 7. Se, hvor er trappen hen? Den er her. Faldt jeg ned. Det var ikke meningen. Lad os lige prøve at se. Hvis vi lige markerer her. 2, 3, 4, 5. Okay. Og det her, hvor det er centreret. Okay, hvis nu tager 7 gange 2... så kan der være rigtig mange monster dernede. Og når jeg så står dernede og er inden for rækkevidde, så vil de bare hoppe op. Og hvis der så kommer flere, monster, end der kan være fra den der max cramming rule, så vil de bare dø og droppe deres items. Og det vil sige, så får man bare items. Så det gør ingenting. Og hernede vil jeg så kunne stå. Og fordi jeg har sweeping edge, så gør det ikke noget, at de ikke falder ret langt. At de stadigvæk har masser af liv, hvis man kan sige det sådan. Det kommer ikke til at betyde noget. Så det tror jeg, jeg vil arbejde lidt på. Og jeg bliver nødt til at gå i gang med det nu, fordi jeg kan ikke reparere det i min økse længere. Og når den går i stykker, så kan jeg lave en ny diamantøkse, men den vil ikke have nogen enchantments på. Og det vil sige, at den vil være endnu langsommere. Så jeg bliver nødt til at gå i gang med det her nu. Og det kommer nok til at være et stort arbejde. Jeg tror lige, jeg vil tage alle de her bogreoler ned, faktisk. Der er rigtig mange af dem, og det er rigtig fedt. Men jeg vil bare lige vise jer, hvor langt jeg er kommet, og hvad min plan er. Og hvorfor jeg stopper på at tage de her ting ned nu. Så jeg er tilbage om en time mere, eller hvor lang tid det her, det har taget mig. Åh, pokker, så skete det alligevel. Min økse her, den er ved at være slidt helt ned, så jeg skiftede til den her whole tree axe, som jeg sagde, jeg ikke skulle gøre. Og så ramte jeg ind af de der, de der blokke der. Og så er den bare... Vainmind hele vejen om. I kan se det hele derovre, hvordan de ligger og hopper. Se der, og hele vejen rundt derovre bagved os. Det var lidt noget nis. Det var ikke meningen. Jeg er ved at gøre klar til at lave mobfarmen her. Se, nu er der de her over det hele. Pokkers. Jeg har lavet et rum her, eller gjort klar et rum, hvor monsterne de skal... hernede på gulvet her, vil jeg have vand hele vejen rundt i kanten. Og fra den her mur her, der skal bygges hele vejen op, der er 8 blokke ind til kanten herinde. Så vandet, det vil løbe over det hele herinde ind mod midten, hvor monsteren lige vil blive skubbet derned. Og det var jeg så i gang med at gøre klar til, at der sad noget træ deroppe, der skulle fjernes, fordi det her rum, det skal selvfølgelig være tomt indeni. Og så kom jeg til at ramme en af de der C100-hat. Prøv at se det hele. Det hele vejen herover også. Og hele vejen herned. Ej. Det er godt, det er blevet på den her etage. Det tog alle væggene og alt muligt med.
Men sikke nu noget hø. Det må jeg... Jeg ved ikke, om jeg skal reparere det, eller hvad jeg skal gøre. Det er ikke, fordi træet er svært at få fat i igen, men det er bare træls, at jeg skal derop og placere hver eneste af de her blokke igen. Jeg er også i gang med at fjerne de her, fordi de var i vejen for den her bygning, der skal være her i midten. Men det er sådan, det ser ud på nuværende tidspunkt. Vi kan lige prøve at gå nedenunder. Jeg har lavet et lille hul her, så jeg kan komme igennem. Og hernede er det så, de falder ned, og så lander de her. Så skal jeg hoppe os her nedenunder. Og så regner jeg med, at jeg fjerner den her mur. Og så laver jeg en eller anden form for opbevaringssystem, hvor hopperne så kan pege ind i de her drawers. Så laver vi en draw controller, og der skal vi så finde noget nether quartz på en eller anden måde, så vi skal nok til nether på et tidspunkt snart. Og så kan jeg stå her og slå dem ihjel, og når jeg så er hernede i nærheden af mobspawneren, så vil jeg aktivere spawneren deroppe, håber jeg. Men det er alt sammen noget, der jeg skal arbejde mere på. Jeg vil bare lige vise jer, at jeg kommer til at vende mig alt det deroppe, og det er jo noget hø altså. Nu har jeg fået lavet lidt mere her. Jeg har fået lukket det her rum af, så det er klar til, at jeg kan putte spawnerne ind. Skal have vand hele vejen rundt langs kanten, som jeg sagde. Jeg slipper til. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay, så er det nok bedst at gøre det her. Så hvis vi gør op her, så skal jeg vil bare lige måle, hvorhen spawnerne det vil være bedst, at de er. Sådan. Så skal vi gå ud fra, at der skal være to rum nedenunder spawnerne i hvert fald, og der skal være vand på det her niveau. Så vi skal 1, 2, og så herop. Så det er 4 op, og den der er 6 blokke ned her. Så hvis der står dernede, så er der 7. Ja, så det burde sådan set være godt nok. Så hvis jeg går... hvis jeg sætter spawnerne i den her højde her, og jeg sætter spawnerne her, den der fakkel der, det er en spawner. Så skal vi nok have ovenover her, der skal vi så have et eller andet, så de ikke spawner oven på spawneren. Det må jeg lige finde ud af, hvad jeg gør. Lige se, har jeg en spawner med? Ja, jeg har alle mine spawnere med. Ja, okay. Så jeg skal så have lavet her hele vejen rundt. Sådan her. Så jeg kan stå nedenunder, og så sætte spawneren op under på den der måde. Ligesom hvis det der er en spawner. Okay, så skal vi prøve at have sat vand ind. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal gøre det her, fordi jeg er lidt bange for, at... Så hvis jeg nu sætter en blok i hjørnet, hvordan er det nu, man gør? Er det sådan her? For at forhindre, at der kommer de der water source kilder, eller hvad de hedder. Det har vi jo ikke lyst til, at der kommer. Nu bliver der godt nok mørkt herinde. Det kan være, at vi lige skal sætte nogle... faktor på væggene her rundt i stedet for. Så jeg satte en dør i herover. Undskyld mig. Sådan så jeg kan komme ind og ud. Så har jeg ikke mere her min fjeldreven, der må jeg have nogle flere blokke over sådan. Okay, og så der. Så kan vi lige sætte nogle fakler hen ad her. Sådan. Fordi så kan vi have vand. Så hvis nu har en vand derop, så burde den ikke lave en evig kilde, når det kommer ned her. Fordi vi skal have vand til at løbe den der vej jo. Så hvis jeg sætter en vandkilde herop, vil det så fungere? Der. Der skal ikke være nogen dead spots, altså hvor vand det kan løbe. Okay, det ser sådan set rigtigt nok ud. Så lad os prøve at se, om vi kan... Hvis nu gør sådan her hele vejen hen... Om det sådan når hen til kanten, eller om jeg har regnet det her forkert ud. Vi skal lige have sådan der. Fordi hvis jeg bare laver en blok herinde, hvis jeg nu bare har sådan her, og så sætter en vandkilde der og der, så vil de lave en evig en kilde der. Og det duer ikke, så vi bliver nødt til at løfte på den her måde. Så lad os prøve at se. Hvis vi gør sådan her, så går det hen til kanten her. Det er perfekt. Og så jeg har, depth strider på min støvle, så jeg kan bare løbe rundt i vandet, som om, at det ikke er her. Så det er rigtig fedt. Så jeg prøver lige at fylde alt det her ud med vand, og så prøver vi at se, hvordan det kommer til at se ud. Og så kan vi eventuelt lige prøve at putte nogle spawner ind sammen lige om lidt. Yes, så jeg vil lige fortsætte lidt med det her. Så er jeg næsten ved at være færdig. Sådan. Så har jeg så lavet en, ligesom en mur, hvor vi kan sætte spawnerne op under. Så lad os prøve at se, om vi kan finde en spawner og sætte ind. Jeg går lige ud, mens jeg tager den ud af min taske. Sådan.
Tools. Lad os prøve en zombie spawner. De er ikke helt så, de er ikke helt så farlige. Okay. Og så får vi det der. Det der bøvl. Lad os prøve at se, hvis de spawner, om de så kan, om de kan komme nedenunder den der. Jeg skal nok slukke noget af det her lys her i virkeligheden. Sådan. De burde, den burde være ligeglad med den der fakkel, jeg har dernede. Ja, se. Og der skal være to blokke nedenunder. Er der det? Det er der sådan set ikke. Fordi hvis de hopper i vandet, og så kommer de til at sidde fast bag ved den her. Det ved jeg ikke rigtigt, om det bliver et problem. Så må vi rykke dem alle sammen op, hvis det bliver et problem. Hmm. Kan jeg se den der spawner hernede fra, monstro? Det kan jeg nok ikke. Men de burde være aktive, altså hvis jeg går derned. Lad os prøve at sætte et par stykker mere op. Vi kan bare tage dem ned igen jo, hvis det er. Og så har jeg fået verificeret, at det er skeletspawnerne, der spawner de her... Hvad hedder de der? Køerne, der giver læder. Så lad os se, om vi kan få nogle skeletspawner derind. Jeg synes, jeg havde to på et tidspunkt. Jeg har i hvert fald fundet to. Så vil jeg gerne have nogle flere. Der var en der også. Skelet. Zombie, cave spider og mere zombie. Okay. Og en spawner, den tjekker i et område. I det område, hvor den kan spawne. Det vil sige 4. 9 gange 3. En blok ovenover, en blok nedenunder. Og så 4 blok i alle retninger rundt om den. Og det tjekker den, hvis der er 6 af den slags mob, som den spawner i det område, så vil den ikke spawne flere. Og derfor er det vigtigt, når du laver en spawner, at du sørger for at få monsterne lidt væk, hvis det giver nogen mening, at de ikke er i det område, hvor de skal spawne. Fordi så vil det ikke fungere. Ja, det er godt med dig. Au, lad være. Au. Din led bums. Hop. Sådan. Så skal vi tage de her ned også. Så kan vi altid komme ind og sætte nogle flere op. Nu prøver vi lige med dem her. Så ser vi, om vi får nogle køer dernede. Det burde vi få. Sådan. Og jeg skal også nok også overveje at lave en eller anden måde, hvor man jeg kan slukke. For spawneren har altså lavet et lyssystem af en eller anden art. Sådan. Lad os prøve ned og se. Lad os se, nu kommer de her ned. Der ligger mine fakler. Okay. Og de vil have meget mere liv, end de havde den anden spawner, så jeg skal slå på dem mange flere gange. Men det er okay. Der er en... Oh, shoot. Det kan godt være, at den kun skal være én bred, det ved jeg ikke. Jeg havde tænkt på, hvis jeg nu fandt... Hvis nu fandt almindelige spider-spawner, så måske få dem herind. Men spiders, de er... Det er nok værd råd at arbejde med spider-spawner. Jeg synes, det er svært, fordi du kan ikke få edderkopper til at gå den vej, du gerne vil. Så jeg tror, vi skal have nogle... jeg skal nok se, om jeg havde ikke nogen hoppers. Hvor mange har jeg af dem? De er i redstone-kassen. Dem her har jeg fået at vide, at de skal være nedenunder. De skal være nedenunder en almindelig hopper. Så hvis vi sætter en almindelig hopper et eller andet sted... lad os lige tage en... Vi skal lige have en blok. Sådan. Og vi sætter den her... Sådan der, så den peger nedad. Så skulle du gerne kunne... Sæt den der på der. Sådan. Og så kan du så lede... Nå, det tror jeg ikke. Det kan være, at man skal klikke på den der. Og hvad så? Kan vi så putte det i en kiste, eller hvad? Vi skal lige lave nogle kister her. Det tager ikke så lang tid. Kasser. Kan så putte det der ned i? Eller det kan være, man skal gøre den den anden vej. Ligesom man gør med almindelige hoppere. Så jeg skal have den til at pege ned i den der, og så ned i den der. Og hvis jeg så putter den ned i den der, vil det så herned? Ja, det gør så. Så kan du ligesom lave sådan... Jeg ved ikke, om den også kan komme op af og sådan noget. Men det er også ligegyldigt, fordi det skal vi ikke bruge. Jeg vil bare lige teste det. Så vedkommende har fortalt mig det. Tak skal du have. Så skal vi have... Skal have opgraderet den her, tror jeg. Der skal vi så bruge blokke herinde. Ikke mere. Sådan. Så skal vi have noget jern, og noget guld, og noget diamant, og noget glas. Okay. Så kan vi lige opgradere de her. Det har I nok set før. Nu gør vi det lige sammen alligevel. Sådan. Væk med jer. Hov, der i midten. Whoop. To af dem.
væk. Sådan. Og så skal vi have diamant og glas. Sådan. Skal vi have det der væk, så skal vi lige have mere af det der. Sådan. Så kan vi lave dem her om til kasser. Sådan nogle her. Og så kan vi så lave dem om til sådan nogle, fordi dem havde vi ikke nok af, tror jeg ikke. 15, 7, for det er stadigvæk ikke nok. Undskyld. Samler jeg ikke lige det, og det ligger der. Okay. Så lige lave 3 mere i hvert fald. Sådan. Oh, oh. Oh, sådan. Er der nok? Det var der ikke. Nu har vi 18. Lad os håbe, det er nok. Så der er ikke så mange, fordi jeg har ikke stået herhenne. Men når jeg er herhenne i nærheden af mobfarmen, så vil de spawne derop. Men når jeg er herover, så er jeg for langt væk fra spawneren derop. Jeg skal også have lagt et ekstra lag her. Jeg gider ikke have det her dryppen, men det vil jeg gøre her nedenunder. I stedet for at lave gulvet derop to tyk, eller hvad man skal sige. Så hvis vi nu gør... Hvis nu gør... Sådan der, måske. Og så vi sætter de her på. Der, og så henad her. Så når vi møder dem, så burde det egentlig ryge ind i den der. Undskyld. Puh, ja. Det er ikke så varmt i dag, som de andre dage, men det er stadigvæk alt for varmt. Jeg kan slet ikke håndtere alt den her varme her. Okay, lad os se, om det her dur. Så kan godt være, at jeg skal flytte kisten om på den anden side, men jeg vil lave det her opbevaringssystem heroppe, så alle de ting, der ryger ud, de ryger ned i de der kister. Eller ind i de der drawers. Men det ser jo til at fungere fint nok. Så kan vi i hvert fald få noget XP igen, og det er godt, så kan jeg få lavet mig nogle bøger, for nu har vi jo nu har vi det der slime. Kan I huske, vi hentede slime sidst? Fordi det skal vi jo bruge. Og her. En slime. Det laver en unbreaking, så det vil 30 af 3 slimes af en unbreaking 3 bog. Hvilket er rigtig fedt, fordi det er noget af det allersværeste at få fat i, de der unbreaking bøger. Så nu tror jeg lige, at jeg vil putte de sidste spawners ind derop, alle de zombie spawner jeg har. Jeg tror ikke, jeg gider have de små spawner ind, altså cave spiders. Fordi jeg tror, at det bliver noget værre rod, så vil de kravle rundt på væggene og sådan noget derop, det gider jeg ikke have. Men jeg vil lige rydde op til de sidste spawner ind, og så kan vi prøve at se, hvor effektiv den er. Sådan. Så har jeg fået tømt alle mine zombie spawner, jeg havde en del af dem. Alle dem her, det er cave spiders stadigvæk. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg skal samle flere af dem op, men prøv at se herinde nu. Jeg skal lige rundt og tage faklerne ned. Jeg kunne ikke rigtig se, hvad jeg lavede, men der er en del spawner herinde efterhånden. Og det vil være lidt farligt at være herinde, faktisk. Så vi skal lige... der spawner en del monster efterhånden. Så lad os få den der ned. Hvor kommer der... Der kommer lys op dernede fra. Okay, det skal jeg have fikset. Fordi jeg har lavet sådan, så der er lys inde i... Herinde i, så man kan... Ellers er det bare sort herinde, så kan man ikke se noget. Men lad os prøve at se, hvordan det her det giver af XP nu. Jeg skal nok have flyttet den der diamantkiste, der er virkelig. Den står lidt i vejen. Men der burde blive ved med at komme monster nok nu. Altså, så længe jeg er her, så burde der blive ved med at komme monster. Og så kan jeg jo bare se, at der er level 30 allerede. Lad os prøve at se, om vi kan lave en af de der... Så hvis nu tager en, en bog. Og noget lupis. Og så en mob drops. Der skal vi have 3 af dem her. Så vi går herind, og så skal vi gøre sådan roots. Unbreaking 3. Hov. Så skal vi lige have noget XP, så vi kan putte den på. Så den er rimelig effektiv. Og der er en eller anden mod i den her modpack, der gør, at du samler XP op helt vildt hurtigt. Det er fedt. Så det er rigtig godt. Jeg kan ikke stå tæt på, fordi så får skeletterne øje på mig og begynder at skyde. Se, har vi fået noget læder? Vi har ikke fået noget læder endnu. Vi ser ikke komme nogen køer endnu. Og de kommer fra skeletspawnerne, men det kan være, det kommer. Okay, 20 levels, det burde være nok. Så kan vi gå herover, og så kan vi putte unbreaking på den her. Yes. Og så burde jeg kunne reparere den. Så skal vi lige have 3 af dem der. Og så skal vi have et par pinde. Det ved jeg godt, hvad man laver. Gør man sådan her. Bup, bup. Så laver vi lige en ny af dem her. Og så kan vi kombinere dem her over, håber jeg. 17. Okay. 17 levels. Lad os se, om det er muligt. Det var en af de ting, jeg gerne ville lave, som det første, når jeg kom her til det nye
en ny bolig her, det er at sørge for, at jeg kan sørge for, at jeg har adgang til XP hele tiden. Sådan. Så kan jeg nemlig bruge den her fremover, når jeg skal arbejde med det her, den her bygning her. Hvordan går det herover? Det går stille og roligt. Vi begynder at vi får armer også. Det fra længe tid, ja, vi er her jo mere arbejde, vil vi få og sådan noget. Men nu kan jeg så begynde at tage den her væg ned. Og jeg går lige så højt op, som jeg kan nå, når jeg fjerner ting, og det er 7 blokke. Hvad er der egentlig herinde? Der er den der slags underlige træfarm, vi så sidste gang. Ja, okay. For der er to af de her, mods i den her modpack, der viser, hvorhen der er for mørkt og for lyst, og om monster, de kan spawne. Så hvis vi fjerner noget af det her, så vil I se, eventuelt, ja, se, så kommer de der krydser. Og for mig, der er det Shift-F7, at jeg kan slå den til herfra. Hvis jeg bare trykker på F7, så kommer der det her overlay, hvor det er metallene. Så du kan se, hvorhen der skal være fakler og sådan noget. Jeg synes, at jeg kan bedre lide den anden. Jeg kan bedre lide den her, der laver krydserne. Den synes jeg er nemmere at have med at gøre. Fordi så kan du have den slået til hele tiden. Hvis du har slået den her til hele tiden, så bliver du sindssyg. Men den anden har jeg slået til hele tiden, så når jeg kommer ind i det her rum herovre for eksempel, så kan jeg se, at der mangler en fakkel her. Nu er det ikke et stort problem, fordi vi har den der fakkel megatorch, der gør, at der ikke er noget, der kan spawne. Men yes. Nu vil jeg fortsætte lidt mere her, så kan jeg se, om for det der drawer-system sat op. Jeg ved ikke, om vi kan nå mere i dag. Jeg vil lige se, hvor lang videoen er blevet, og så er jeg tilbage. Men det er fedt at have fået det der sat op. Jeg kan se, videoen er allerede ved at være temmelig lang, så jeg tror ikke, vi når mere i dag. Det kan godt være, at det kunne have taget en halv time, før jeg gik den her video her, men det har taget mange timer at lave alt det her arbejde her. Men det har ikke noget imod at gøre engang, men nogle gange synes det er fedt at arbejde på nogle lidt større ting. Jeg elsker store projekter. Og prøv lige at se, hvor mange XP der er i det her. Og de bliver bare ved med at komme. Ja, der er ikke nogen tvivl om, at jeg bliver nødt til at lave en anden form for mekanisme, så jeg kan slukke for det der, fordi det er jo, det er jo slet ikke til at have med at gøre. Nej, vi skal ikke smide den der. Sådan. Rønne kød i min egen seng. Ja, fordi hvis jeg nu laver et eller andet med, at hvis jeg nu laver, at den række, der er lige ovenover, eller lige, eller imellem, den række, der er herinde, af de her blokke her, hvis jeg laver den til redstone lamps, for eksempel, og så jeg kører en redstone kabel rundt, så vil vi kunne lave en cirkel hele vejen rundt, og så kan jeg have et håndtag herude, for eksempel, hvor jeg kan sluk for alle lamperne på en gang, og så begynder alle de her spawnere at fungere. Og så kan jeg, tænde for lamperne og slukke for alle spawnerne. Det tror jeg, jeg bliver nødt til at gøre, fordi ellers så de vil bare blive ved med at spawne. Vi har stadigvæk Johnny 1 og Johnny 2 herinde. De står rigtig og hygger sig og grønter af mig, hver gang jeg kommer forbi. Men ja, jeg tror, I kan prøve at se her, hvis I lader at se mig. Så prøv at se, hvad der sker derinde. Så nu begyndte alle skeletterne at skyde på mig i den retning. Så kan vi gøre det den her retning også. Sådan. Og nu er der kamp derinde. Så nu dør de til højre og venstre, skeletter og zombier. Typisk skeletterne, fordi de rammer en zombie, og så bliver zombierne sure, og så får skeletterne smadret sig. Men jeg er rigtig glad for, at vi har fået XP op at stå igen. Når du er vant til at have adgang til alt det XP, du skal bruge, og så du ikke har det, så synes jeg, det er et stort problem. Fordi for eksempel der, da min økse den holdt op med at fungere, så var det et problem. Der er stadig ikke kommet noget læder. Det vil sige, at der ikke kom nogen køer, hvilket undrer mig lidt. Men det kan være, at det kommer senere, det ved jeg ikke. Jeg ved heller ikke, hvor meget af resten af de her etager, jeg skal skille ad. Det kan være, I har nogle idéer, så må I gerne skrive det ned i kommentarerne. Jeg skal også lave en eller anden form for trappe. Første omgang tænkte jeg på at lave en cobblestone trappe, der går hele vejen ned. Men det ved jeg ikke rigtigt. Jeg tror, den kommer til at gå helt derud til, eller sådan en retning. Og det ved jeg ikke rigtigt, om det ville være kønt. Ja, det ved jeg ikke. Hvis I har nogle idéer, så må I endelig komme med dem. Men jeg vil stoppe for nu. Tak fordi du kiggede med. Jeg håber, du kunne lide afsnittet. Og hvis du kunne, så ved du, hvad du kan gøre. Pas rigtig godt på dig selv og dem, du holder af. Og så ses vi næste gang. Hej hej. Kan I være stille derinde? Okay.